Hej og velkommen til Vagten og mig, hvor jeg er den nogen, der nok skal tage det på mig og google alle tingene for ellers andre, sådan at I ikke behøver at gøre det. Hvis du kan lide, hvad du ser, fundet ud af, at det synes, andre mennesker skal se det, så er du mere end velkommen til at efterlade et like, eller give mig et lille subscribe, hvis du gerne vil se noget mere, eller en kommentar. Det hjælper mig meget. Så tusind tak for det. Så uden så meget andet, lad os komme videre. Det her segment, jeg har tænkt mig at lave i dag, har jeg valgt at kalde Public Propaganda. Det er statsfinansieret DR, som vi jo betaler hundredvis af kroner til hver eneste måned. De bryster sig højt og heldigt af, at de leverer jo public service til befolkningen. Jeg er ikke helt enig i den påstand, så jeg har givet det en lidt mere retvisende titel i forhold til, hvad det er, det jeg leverer. You're welcome. Den, der altså ved, hvad der er det rette, men ikke gør det, for ham er det en synd. Og på samme måde føler jeg på det her tidspunkt, at det er meget retligt at starte min allerførste public propaganda med noget, som DR har undladt at skrive om. Det her emne har nået flere verdenshjørner, ikke bare Danmark, men der er andre danske medier, der selvfølgelig også har skrevet om det, så props til det. Men DR er underligt stille omkring det. Emnet, jeg vil snakke om i dag, er selvfølgelig det omdiskuterede efterhånden foderstof, Bovaer. Skulle det alligevel være gået din næse forbi, og du nu sidder og tænker, hvad i alverden er Bovaer, og hvorfor er det nu så galt? Fødevarestyrelsen skriver, fodertilsætningsstoffet Bovaer. Fra 2025 skal mange danske mælkeproducenter fodre deres køer med foder, der reducerer metanudledningen. Et af disse midler, man kan bruge, er fodertilsætningsstoffet Bovaer. Sagt på godt gammeldags dansk er det her altså laboratorieslop, som man kan vælge at give til sine køer, hvis man har konventionelt landbrug i hvert fald. Så der kan sidde nogle politikere med gudkomplekser inde på borgen og klappe hinanden på skulderen. Hvor er vi altså bare gode til at redde hele verden. Statsministervind. Jeg skal ellers lige love for, at der sker noget hos landmændene lige nu. At de der godt nok begynder at snakke ud i hobetal omkring, hvordan det her Bovaer, det er det rene dyreplageri. Og thank God nogle gange for sociale medier, fordi ellers så var det her højst sandsynligt ikke kommet ud. Så kunne de jo bare sige det ihjel for evigt. Men nu fordi de rent faktisk har en platform, og alle de her landmænd, de er begyndt at gå viralt, altså i mange steder i verden, faktisk ret vanvittigt. Ud fra den måned, der kan jeg konkludere, at vi her på gården har voldsomt dyrplageri. Vi skal fodre med Bovaeren i 80 dage, det er lovpligtigt, og det er det, vi har valgt at gøre i år. Bovaer, det har skuffet og Skevaldi. Det skulle så efter sigende kunne sænke vores udledning af metan med en betydelig del. På ejendommen her har det ikke været tilfældet. Vi har haft nok 40 køer, der har lignet stiknarkomaner. Og det er 40 køer, vi skal skynde os at få ned en dybstrålelse, fordi ellers har vi givetvis mistet dem. En anden bivirkning er også, at vores kimetal, det er steget gevaldigt. I går snakkede jeg med 4 andre landmænd, som havde samme problem. Der er en grænse, der hedder, at kimetal, det må være 60.000, og det fortæller ligesom, hvor beskidt mælken er. Og vores kimetal, det er helt op på 425.000 nu. Så der er også noget i mælken, der er i orden. Vi havde noget dyr, de blev syge. Det står for eksempel lige her, hun var midt i laktation, som står med mere som 40 grader i feber. 41,5 grader feber i sidste uge. Jeg havde tre af de tilfælde. Så har vi haft 2 tilfælde, siden vi startede, som det fik rigtig stor mavekrampe. De blev simpelthen bare pustet op i vommen. Vi har haft dyrlyd søndag aften og behandlet den ko. Men den ko kunne vi desværre ikke redde. Hun døde næste dag. Vi har haft massive problemer i staldene. Køerne har haft diarré, vomlammelser, mælkefeberlignende tilfælde og har været meget skidt. På den ejendom, jeg har i Nørre Nebel, der har de køerne tabt 3 kilo mælk per ko, og det bliver altså til rigtig meget mælk og selvfølgelig også rigtig mange penge. Men jeg synes faktisk ikke, at vi kan forsvare det som landmand og skal bruge det her stof, når nu det viser sig at være så skadeligt, som det har været. Vi har haft alarmlister, som har været flere sider lange. Det har vi aldrig haft før. Samfundet har desværre udviklet sig til et teknokrati af en sådan grad, at folk knap nok kan gå på toilettet, uden lige at have et studie, der viser, hvordan man skal gøre, eller det her det er det helt rigtige, eller pas nu på, at du ikke sidder sådan her, fordi så kan det være, at det swooper op igen og aldrig kommer ud. Her hører vi altså et udsnit af nogle af de landmænd, og hvad de oplever, efter de begyndte at give Bovaer. Altså mere eller mindre lige efter de begyndte at give Bovaer, er der kommet helt uhørt mange problemer, der aldrig nogensinde har været før. Og det er altså førstehåndskilder, det her. Ude i verden, ude i virkeligheden, oplever det her, siger, prøv at høre her, det her det er rigtigt. Og der er ikke kun én, det er mange, der siger det her, ikke? Men så skal man høre på en eller anden åndssvag venstre politiker, minister. Vi har altså ikke nok data til at sætte det her på pause, så vores forskroede eksperiment må jo fortsætte, for vi ved jo ikke, om det bare er tilfældighed. Så TV2 skriver altså, at fødevareminister Jacob Jensen siger, i realiteten er det muligt for dem, der oplever problemer, at man kan stoppe brugen af Bovaer ved at underskrive en tro- og loverklæring, hvis man oplever problemer, siger Jacob Jensen.
Okay, hvad er det helt præcist, man skal skrive tro og lov på? På man ikke lyver på? Hvordan vil du bevise det? Du kan jo sagtens komme ind og sige, at jeg ved ikke, om din ko var syg før, så du vil aldrig nogensinde kunne bevise, at det er Beauvais, der er skyld i det. Så du skal skrive under på tro og lov om, at det her, det er altså Beauvais, der skyldes det her som landmand. Og så kan staten i virkeligheden bare komme ind med deres egne eksperter og sige, nej, det er nok ikke Beauvais. Så hvad vil skaden være ved at sætte det her på pause indtil efter nytår, så undersøgelserne kan blive lavet, og man kan være sikker på, om der er en årsagssammenhæng. Vi bliver nødt til at kende årsagen, og om der er en sammenhæng med brugen af stoffet. Vores myndigheder er i tæt dialog med erhvervet om de her ting, og derfor vil vi gerne have en snak med aftalekredsen om den grønne trepart, så de også er med inden over beslutningen, hvis den skal tages. Hvor er det dog sygt, at vi lever i en verden nu, der er så fordrejet, at man nu skal sige, vi kan ikke sætte det her eksperiment på pause, for der er jo ikke nogen beviser for, at det er skadeligt. Hvor at jeg er ret sikker på, at videnskaben startede ud med at være sådan her. Jeg skal bevise som videnskabsmand og med mit produkt, at mit produkt er sikkert, inden det kan komme på markedet. Ikke den anden vej rundt. Du skal ikke bevise, at mit produkt er farligt. Jeg skal bevise, at det er sikkert. Vi lever i clown world, vennerne. Jeg håber, folk kan se det her, at det er helt væk. At det er de her landmænd i virkeligheden, der skal gå ind og sige sådan, hey, dit produkt er ikke sikkert. Jeg gider ikke lovpligtigt skulle fodre det her til mine køer, fordi det er ikke sikkert. Om der er ikke nogen beviser for, at det ikke er sikkert. Hvor er beviserne så for, at det ikke er det her stof, der giver de her gener til mine køer, som de jo åbenlyst er. Come on. Altså, man kan også høre fra flere landmænd, der er stoppet med at bruge Beauvais, som siger, nu er vores besætning sjovt nok op og køre igen, og sjovt nok tilbage til normalen. Fællesnævner er ligesom, at man har taget Beauvais fra eller til, ikke? Det er nok tilfældigt. Må ikke? Det europæiske fødevaresikkerhedsautoritet, prøv at sige det 5 gange hurtigt. EFSA siger, at det er sikkert. EFSA har blandt andet vurderet stoffet i forhold til dyresundhed, fødevaresikkerhed, miljø og arbejdsmiljø. De videnskabelige undersøgelser viser, at Beauvais bliver nedbrudt i koens mave. Forbrugerne, der køber mælk og kød, bliver dermed ikke udsat for Beauvais. Kimetal, det må være 60.000, og det fortæller ligesom, hvor beskidt mælken er. Og vores kimetal, det er helt op på 425.000 nu. Ja. De videnskabelige undersøgelser viser også, at nedbrydningsproduktet Nopa fra Beauvais, der findes i meget lave koncentrationer i mælk fra køer, der er blevet fodret med Beauvais. Imidlertid udgør det ikke en risiko. EFSA har konkluderet, at Beauvais ikke giver anledning til bekymring for dyrenes sundhed. Det er så mærkeligt, fordi de skriver freaking selv en lille bitte smule længere nede, at det ikke er undersøgt til bunds med hensyn til dyrevelfærd. Make it make sense, venner. Og forbrugernes sikkerhed eller for miljøet, hvis man bruger det efter reglerne. Et fodertilsætningsstof kan ikke godkendes, hvis stoffets nedbrydningsprodukter påvirker fødevaresikkerheden negativt. Okay, lad os lige holde fast i det, at det kan ikke blive godkendt, hvis det påvirker negativt. Vi kan også kigge en lille snas nærmere, og så kigge på, jeg tror det er et sikkerhedsblad omkring Beauvais. Det er lidt det samme som en indlægningsseddel for medicin, tænker jeg. Men for både EU og FDA. Og så kan du selv lige vurdere, om du synes, det her det lyder som noget, nogen skal indtage. Okay? Data supporting effectiveness has been evaluated when fed for no more than 105 days. Milk production, feed efficiency and milk solids have not been evaluated. Det skriver FDA. Altså, lyder det som noget, der er blevet undersøgt til bunds? Jeg synes det ikke. Warning. Not for human use. Caution should be exercised when handling this product. May damage male fertility and reproductive organs. Is potentially harmful when inhaled and is a skin and eye irritant. Personal protective gear, including eyewear, a dust mask, and impervious gloves should be worn when handling this product. Operators should wash their hands after handling. Jeg ved godt, at en ko og et menneske ikke er samme race, ikke også? Men hvis det har den her effekt på mennesker, altså, hvordan kan man så inde i sin hjerne tænke, at en ko får ikke noget problem ved det overhovedet? Det er fuldstændig beyond me, at man kan tænke sådan. For selvfølgelig er det heller ikke sikkert for køer, så. Det er jo helt vanvittigt. Så har vi sikkerhedsbladet fra Europa, mener jeg, hvor vi kan se lidt nærmere på, hvad der sker, hvis mennesker ligesom kommer i nærmere kontakt med det her Beauvais. Eye contact. Get medical attention immediately. Inhalation. Get medical attention immediately. Skin contact. Get medical attention immediately. Ingestion. Get medical attention immediately. Og er det ikke lidt sjovt med ingestion? Så du giver det til køerne til at spise, men hvis du får bare lidt af det ind i munden, så
Skynd dig på hospitalet, du dør. Call a poison center or physician. Wash out mouth with water. Remove tinctures if any. If material has been swallowed and the exposed person is conscious, give small quantities of water to drink. Stop if the exposed person feels sick, as vomiting may be dangerous. Altså, jeg går ikke ud fra, at det her det er skrevet til nogen, der laver et eller andet mærkeligt Gen Z TikTok-eksperiment og siger, hey, hvor meget Bovaer kan vi æde, før det bliver farligt? Sådan lidt de der Tide Pods, du ved, om igen, ikke også? Jeg går ud fra, at det her det er skrevet til folk, der rent faktisk for så vidt muligt prøver at have en vis respekt over for det her. Så vi må snakke om rimelig lave quantities her, ikke? Og det er fuldstændig vanvittigt med ingestion. Det er det, køerne skal spise det. Kald mig mærkelig, og så kan du sige, du er ikke videnskabsmand, så jeg ved ikke, hvad du snakker om. Ej, okay, men jeg har en lille smule sund fornuft tilbage oppe i knolden, ikke? Jeg tager de her landmænds forklaringer for gode varer. At når du tager Bovaer ind, dårligt. Når du tager Bovaer ud, godt igen. Hvad mere skal du have, for at det ikke er et coincidence? Igen også, uanset hvad, så behøver man ikke at være videnskabsmand for at forstå, at når du går ind og piller ved et så komplekst system, som er kroppen, og tænker, jeg gør det her, og så sker det her, og udelukkende det her, tror på, at det er sådan der, så er der jo et eller andet galt. Jeg vil altså aldrig nogensinde med 100% sikkerhed kunne sige, at hvis jeg gør A, så sker B, og kun B i sådan et komplekst system. Aldrig nogensinde. Og det behøver du ikke at være videnskabsmand for at forstå. Sund fornuft, hvad ved jeg? Når folk forsøger at lege Gud, så går det galt. Så hvad man vil lade være med det? Det tror jeg, det må bare være den moral, jeg i hvert fald tager med om ikke andet. Til gengæld så er den her outrage jo gået fuldstændig viralt verden over. Men vores eget danske lille medie, det er Danmarks Radio, som vi jo alle sammen igen er tvunget til at betale penge til hver eneste måned. De er meget, meget stille omkring alt det her. Hvordan kan det være? Og det er jo egentlig rimelig sindssygt, fordi jeg tror langt de fleste af os danskere indtager en eller anden form for mælkeprodukt hver dag. Så det er jo rimelig relevant for en gigantisk, hvis ikke stort set alle i Danmark, hvad det her har konsekvenser. Til sidst, fordi jeg ikke gider at være sådan en misinformationsspreder eller hvad. Jeg troede faktisk, at det her Bovaer var noget, Bill Gates havde haft fingrene i, fordi det får man at vide til højre og venstre og sådan noget. Alt, hvad jeg kan finde ud af omkring det her, er, at Bill Gates faktisk absolut intet har med Bovaer at gøre. Det eneste, han har med Bovaer at gøre, er, at han har givet nogle funds til det her firma, men det har været noget helt andet. Det har været Afrikaforskning, eller jeg kan ikke helt huske, der er noget med malaria. Vi kan selv gå ind og tjekke det. Det ligger public available ude på nettet. Og igen, man kan jo godt sige, okay, firma kan også bruge de penge, som Bill Gates har fået til noget andet. Der er sikkert alle mulige smutveje og sådan noget. Men i og med, at Bill Gates i forvejen har givet til et andet metanreducerende fødemiddel, som hedder Rumen 8, og skriv lige den bagud, hvis den kommer. Fordi alt Bill Gates røver går væk. Det skal vi ikke have. Og han er jo ikke bange for at sige, at han er for det her. I hvert fald. Så det vil være mærkeligt at holde det skjult. Så bare lige for at få det rent. Jeg er ret sikker på, at Bill Gates intet har med Bovaer at gøre. Selvom igen, det er blevet brandet meget sådan. Tusind tak igen, fordi du har kæmpet dig igennem hele min lange video her, og kan høre på mig hele vejen igennem. Jeg sætter virkelig stor pris på det. Jeg håber, det kunne give dig et eller andet med på vejen. Tag det, du kan bruge. Smid det andet væk. Du kan give et like, et subscribe, give ris, ros, diskussion. Alt kan bruges nede i kommentaren, og det vil bare hjælpe min video med at kunne blive set af andre. Så hvis du fik noget af det her, så kan andre helt sikkert også få noget ud af det. Vi ses igen næste gang.